Hej jo alle sammen, og velkommen til den her video her, hvor jeg gerne vil anmelde I Am a Hero. Det er en japansk gyser manga i zombie manga, der netop er kommet ud på dansk. Faust Manga og forlaget Fahrenheit har formået at udgive den her manga-serie for voksne op til 15 års alderen. Jeg synes det er super fedt, fordi der endelig er noget voksenindhold til danske manga-fans. I Am a Hero er skrevet og illustreret af Kento Kanazawa, og mangaen den startede originalt i 2009 og sluttede i 2017. Og jeg har længe haft lysten til at læse den her, men jeg fik aldrig rigtig gjort det. Men nu er der ingen vej udenom. I den her video her vil jeg gerne anmelde de her 3 bøger her, og se om overhovedet det er værd at læse eller købe. Så se videre efter introen. Hiroto Suzuki er en 35-årig fyr, der lever et trivielt liv som manga-tegner-assistent. Han flygter tit ind i sin egen fantasiverden for at overvinde den forudsigelige hverdag. Men en dag, da Hiroto er på vej hjem fra arbejde, ser han en bilulykke, som kører en fodgænger over. Men til trods for sin fodgængers dødelige kvæstelser, rejser offeret sig op og går sin vej. Hiroto spørger sig selv, om det endnu er hans hallucinationer. Og da andre mærkelige begivenheder sker omkring ham, har han svært ved at bare give sit stress og overarbejde skylden. Da han næste dag tager hen til sin kæreste, Tetsuko, må han for alvor se, at noget er der galt her. Den første bind giver sig rigtig god tid til at fortælle hovedpersonens travle hverdag som manga-tegner. Det er vigtigt at punktere, at den anden bind er først der, hvor der virkelig sker noget. Men heldigvis formår historien at holde dig underholdt lige fra starten af. For nogen vil måske nok miste interessen. Jeg synes, det er en god måde, den giver sig en god tid til at starte på. For så kan vi være med og føle for Hiroto og se, hvordan hans stressede arbejdsliv er, inden infektionen bryder for alvor. Tegningerne er fantastisk flotte. Stilen går efter at være realistisk, og det ligner nogle gange baggrunden er fotograferet fra virkelige steder i Japan. Normalt er jeg ikke glad for den slags, men i I Am Hero passer det rigtig godt ind, for det skaber mere en realistisk atmosfære til Genkos flotte tegnestil. Karakterernes ansigtsudtryk kan være rimelig overdrevet og måske se lidt grimme ud. Det giver igen en tilføjelse af den realistiske stil. Og så er der zombierne, som har en uforuroligende detaljer og rent faktisk er uhyggelige. Der er masser af voldelige og blodige billeder, som man selvfølgelig kan forvente i en zombieserie. De små tekster til både lydeffekter og skilte i baggrunden er oversættet, hvilket er en fed lille detalje. De japanske tekster er også med ved siden af. Selve bøgernes design og coverbilledet er vel okay, måske lidt kedelig, for de engelske bøger ser lidt mere interessant ud og har et bedre coverbillede. Hovedpersonen Hiroto er lidt af en speciel karakter. Han er rimelig ekscentrisk karakter og kan være socialt akavet. Han føler også, at han er en ubetydelig person og har sine indre kampe med sine hallucinationer. Han er en karakter, som man aldrig har set før i nogen serier. Derfor synes jeg, at han er så speciel, og det er spændende at se, hvordan sådan en som ham vil overleve verdens undergang. I bind 1 møder du Hirotos kollegaer, som også er spændende sidekarakterer på hver deres måde. Men de er mere ukendte. Du hører mest kun om Hirotos synspunkt om dem. Undervejs møder han flere mennesker, der flygter fra kaos i byen, og en ung pige, Hirumi, som sikkert får en større rolle senere i bøgerne. Jeg er en stor fan af gyser og zombieserier som The Walking Dead eller High School of the Dead. Jeg har set mange zombieserier, hvor det handler tit om det samme. Når verden går under, og alle prøver at overleve. Men i I Am a Hero er det anderledes. Den bruger rigtig god tid til at fortælle hverdagens stressede liv, inden virussen bryder ud, og menneskernes reaktioner er meget mere realistiske her. Hvad jeg har læst i de her 3 bøger, så er historien spændende og holder dig godt underholdt hele vejen igennem. Jeg kunne bare sidde og læse det hele på en dag, hvis du skal være, og det er sjældent, jeg har lyst til det. Mangaen er super god til at få læseren til at dykke dybt ned i følelsen af paranoia og masser af gode intense scener. De overdrevet vilde zombie-ansigter er lige så skræmmende, som det var Junji Itos manga-bøger, og det synes jeg er mega fedt. Tegnestilen er super flot, realistisk og godt detaljeret. Bare tegningerne gør bogen helt værd at læse, men jeg er også typen, der kigger på tegnestilen først, inden jeg køber mangaer. Det er nok en af de bedste zombie-mangaer, jeg har læst, og jeg kan ikke vente på, når der kommer flere. Bøgerne gør rigtig mange gode ting, og jeg synes, de danske tekster er fine. Dog støtter jeg ind på en lille bitte tekstfejl, hvor japanske tekst stadig var i taleboblen oven i det danske tekst. Men ellers har jeg ikke fundet mere.
Den første bog kan være langtrukken for nogen, og den skal måske lige komme i gang, så jeg anbefaler også at læse 2'eren, for at finde ud af, om det er noget for dig. Men i hvert fald vil jeg give bøgerne 9 ud af 10. Jeg har virkelig nyt at læse dem, og jeg kan anbefale dem til alle. Mest zombiefans og gyserfans vil helt sikkert kunne lide bogen, men for nykommende vil jeg anbefale at læse de 2 første bøger og se, om det er noget for dig. Hvad synes du om bogen? Er det noget, du gerne vil købe eller skal have det? Lad mig høre din mening i kommentarfeltet. Husk også at tjekke de andre danske mangebøger på Farve & Cigars hjemmeside. Og så vil jeg også gerne sige tusind tak for, at du så den her video her. Hvis du godt kan lide, hvad jeg laver, så vil det være en stor hjælp at like, subscribe eller kommentere og dele videoen til andre manga-fans. Så vi ses næste gang. Hej!